Denne lydfil kan du lytte til som et eksempel på historiefortællingens kunst og det at variere indholdet i forhold til lytternes alder og niveau. Den kommer med de opfordringer om at interagere aktivt i historien, som vi brugte til vores lyttende børn i aktivitet 3.1, fortællekaravanen om Thors fisketur. Hej med jer. Kunne I tænke jer at høre en historie om Thor, som tager ud og fisker en tur? Hej med jer. Er I med på at høre en historie om den store tordengud Thor? Også selvom vi skal langt ud på de dybe hav. Også selvom det måske bliver lidt spændende. Også selvom det måske bliver vildt og blodigt. Også selvom vi måske kommer til at møde en farlig og voldsom drage. Variation om tyren. Ude på marken stod der en tyr. Den gik Thor hen til og trak hele hovedet af. Haps, sådan lige med et snuptag. Ude på marken stod Hymers yndlingsdyr. En kæmpe stor og kraftig tyr. Thor gik direkte hen til den, og med sine store hænder tog han fat i hornene på den, og så vred han rundt, indtil hele hovedet gik af. Rits, sagde det. Det er helt sikkert, at Hymer havde tænkt et eller andet, da han så Thor sådan kom gående ned til båden med hovedet af hans yndlingsdyr. Men han sagde ikke noget. Opfordring til interaktion. Opfordring til at ro. Så hoppede Thor ned i båden sammen med Hymer og tog fat i årerne. Thor roede, så det skummede og sprøjtede, og båden fløj hen over bølgerne. Vil I hjælpe Thor med at ro båden med jeres hænder? Lad mig se, hvordan I kan ro. Ja, det er godt. Og så roede alle mand. Hiv, ohøj, hiv, ohøj. Opfordring til at gynge. De var nu kommet så langt ud på havet, at bølgerne gyngede med båden, og den vippede fra side til side. I sidder jo også i båden, så lad mig se, hvordan I kan gynge og vippe med hele jeres krop. Fra side til side, fra side til side, og op og ned, op og ned. Det er godt, vi har en redningsvest på, hva'? Opfordring til at fiske. Så smed Thor sin fiskekrog i vandet med et plask, og den sank ned i de dybe bølger. Hvis I også vil være med til at fiske, så kan I nu tage jeres egen fiskestang frem og kaste jeres krog i vandet. Hvem vil fiske? Nej, sikke en flot fiskestang du har der. Og du drejer godt nok hurtigt rundt. Tror du, der er bid? Opfordring til at trække i krogen. Så var der noget, der rykkede tilbage i rebet, og Thor trak til. Vil I hjælpe ham med at trække i rebet her? Kom så, alle mænd. Hiv, ohøj, hiv, ohøj. Lad os se, hvad der kommer op fra det dybe hav.